Hvad så YouTuber og andre influencers, der følger med ind på Loud and Press Out, ikke? Det her, det er faktisk Mikkel Jørgen til en egen private shit, men I er kommet for at høre en eller anden fuld og rigtig og snakke lort. I er kommet for The Naked Man. Så mine damer og herrer. Hvad er de nye biler? Hey, Blomdøm! Der er kugt lidt der. Har jeg noget med dem tænderne? Hvad fanden skal jeg gå på kameraet? Jeg prøver en bank, hva'? Det er lige spørgsmålet. Det er lige spørgsmålet, mand. Det smager lidt af salt. Jeg ved, om det er mig, der sveder.